Godt nytår, og velkommen til endnu en film fra Krudt Deluxe. I dag vil jeg godt tale lidt mere om børnekrudt, og som I ser på bordet foran mig, så står der en ganske fin pakke her i den klasse, som kaldes F1-fyrværkeri. F1-fyrværkeri er en lav klasse krudt, som må affyres hele året. Så I har altså fordel af her, at med sådan en pakke kan man simpelthen bare gå ned i butikken, efter den 15. december selvfølgelig, og købe den, køre hjem, og så kan man fyre den af anytime. Det kan være påske, jul eller sommer. Så der er virkelig sjov at lege her, så er I også fri for at stå og fryse en masse timer lige nu den 31. hvis vi skulle være uheldige med vejret. Så kig ind på vores webshop, der kan du finde den lige nu til 199 kroner. Godt nytår.